Hej Doc, keder du dig? Ja, det gør Thomas. Hvorfor? Jeg føler, vi godt kan invitere James. Hej James. Hej Thomas. Hej Doc. Jamen det er fantastisk. Hvad skal vi gøre, Thomas? Vi skal se den bedste film nogensinde. Hvad er det så, Thomas? Det er Gullivers rejser på DVD'en. Gullivers rejser? Du mener den film, som ikke var 2010, men den fra 1939? Lige præcis, Doc. Det er fantastisk, Thomas. Lad os spille den. Hej gutter, kan jeg godt være med? Børge? Det er dig? Ja, kom og se film med os. Og Børge, forresten, hent nogle småkager. Okay, jeg skal nok hente dem. Den er tung. Jeg skal nok komme så hurtigt jeg kan. Jeg mente ikke gøre det. Jeg skulle få op med et bof, og jeg var stadig skabet på at tage på småkager. Nej. En eller anden læge, kan I godt komme nu? Ja, Thomas, det er mig, Henry. Jeg er lægen her. Henry, fortæl mig, hvad der skete med ham. Tja, han ramte sit venstre forhjul, og det er ikke godt. For legenden siger, hvem end der rammer ved hunden sit venstre forhjul først, kommer aldrig til at være hunden kunne køre igen. Det er bare... Han var så ung. Ja, det bedste du kunne gøre ved hunden for Børge, det er, at du skal bare ved hunden få ham til at hele tiden sidde nede. Han må aldrig hunden køre igen. Aldrig nogensinde. Han kan ikke. Han må ikke gøre det mere. Han er bare så ung. Børge, jeg ved det ikke. Jeg kan godt med mit ansigt smiler hele tiden. Thomas. Du vil gøre en tjeneste for mig. Ja, hvad end du har lyst til det. Jeg kan godt gøre det for dig. Vil du være sød at tage en pistol? Pege den lige direkte i mit ansigt og skyd mig. Jeg kan ikke gøre det der. Du er stadigvæk ung til at blive skudt. Og til gengæld det er en familievenlig kanal det her. Det duer ikke. Ja, Thomas. Mit liv er ikke nu værd ved hunden at leve mere. Jeg har brækket ved hunden mit venstre forhjul, og jeg kan ikke ved hunden køre igen. Henry, kom tilbage. Er der måske en måde, hvor han godt kan komme til at gå igen? Tja, jeg kan godt ved hunden måske anbefale, at han ved hunden får et nyt hjul. Men det kommer til at ved hunden koste en formue. Hvor meget koster det? Bare fortæl mig. 125.000 kroner. Jeg har ikke 125.000 kroner i mine lommer. Det er ikke som om, jeg har lommer. Fordi jeg er lokomotiv. Tja, det er den eneste måde på, at han godt kan komme til at få den køre igen. Der er ikke andre måder, du godt kan gøre det på. Så ja, det er sådan, hvad hovedens sundhedssystem virker her. Undskyld. Bare rolig, Børge. Jeg skal nok få fat på så mange penge, jeg godt kan. Og så kan jeg godt få et nyt hjul. Kan du love mig godt, du godt kan sidde dernede? Og så... Så kan godt være sød at give mig PlayStation-controlleren. Jeg keder mig lidt. Ja, selvfølgelig. Jeg skal nok hente den. Ja, Børge. Bare spil, hvad end du har lyst til på PlayStation. Bare være sød at sidde her. Thomas, vi skal ikke der. Er Børge okay? Vi skal spare på nogle penge. Hvor meget egentlig? 125.000 kroner. 125.000 kroner. Hvordan skal vi få fat på de penge? Tja, der er måske en måde, vi godt kan fikse det hele.
Altså, det er mega crazy, der chat. For altså, jeg reagerer på at vide, hvad alle jeres kommentarer, chat. Altså, det er sindssygt at vide, hvor mange penge jeg egentlig tjener lige nu, chat. Holy shit, man. Jeg reagerer på de her videoer. Jeg tjener rigtig mange penge her, chat. Altså, det er sindssygt, hvor mange penge jeg godt kan tjene her, chat. Altså, kom bare med mere penge, jamen, altså. Jeg skal ved at tjene så mange penge, jeg skal. Wow! Wow! Hold op! Hvor sindssygt! Wow! Hold op! Hey gutter, er I færdige? Jeg vil tjekke lige, hvad hun med bankkontoen. Vi har tjent 2,5 millioner kroner. Vi kan endelig godt byde for børn til at køre igen. Altså, det er sindssygt ved, hvor mange kommentarer jeg overhovedet fortsat. Altså, hold op, chat. Altså, I skal lige slappe lidt af, chat. Altså, jeg skal lige byde for overtaget mig pause. Jeg skal lige, chat, altså, jeg skal vide, skyld. Wow! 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 Okay, gutter, jeg slukker på jeres livestream. Hvilken planet er jeg lige? Hvor lang tid at sætte mig ned. Det er ikke som om jeg kan sidde ned. Okay, Doc, hvordan har du det? Jeg er så træt ved at hele tiden sige de samme ting igen. Jeg gider ikke at sige det der ord igen. Jeg gider ikke. Jeg er træt af dem. Ja. Men de gode nyheder er, Børge kan få lov til at køre igen. Jeg kan endelig køre igen. Yay! Det er så godt, at du godt kan køre igen, Børge. Det er også godt, at du kom tilbage med kanalen. Jeg elsker dig, Thomas. Jeg elsker også dig, Youngblood. Men skal vi bare sætte Gutters rejse nu? Ja, lad os gøre det. Børge, kan du godt forsøge at hente filmen? Okay, Thomas, jeg henter den. Oversend nogle småkager. Okay. Bare rolig, gutter. Jeg kommer nu.